Jo, tak. Vi skal snakke om Hizb ut-Tahrir. Og for at gøre det nemt for mig selv, så vil jeg bede dig om at forklare sådan ganske kort, helt firkantet, hvad er det egentlig? Hizb betyder parti, og Tahrir betyder befrielse. Det vil sige, egentlig er det et befrielsesparti. Det er et parti eller en bevægelse, der startede i Palæstina i 50'erne af en tidligere marxist. Det er derfor, der er så meget marxistisk retorik, som er blandet med religion, islam. Og de har et mål om at få en islamisk stat med en leder, en kalif, og det er derfor, de kalder for khilafer. Det er sådan en totalitær ideologi, en efter min opfattelse farlig sammenblanding mellem religion og politik, og de er forbudt i mange muslimske lande. Mm. Men ikke i Danmark? Ikke i Danmark. I Sverige er de forbudt, og der betragter man dem som en terrororganisation. Hvad betragter du dem som? Fordi du vil gerne have det parti forbudt herhjemme. Nej, ikke sådan umiddelbart. Altså, vi har efterhånden fået en tradition om hver tredje måned at få en diskussion om Hizb ut-Tahrir. Er det lovligt? Er det ulovligt? Ja. Og det er en diskussion, der gentager sig hele tiden. Og der er ikke nogen, der ved, om de er lovlige eller ulovlige. Rigsadvokaten blev bedt om at undersøge organisationen for et par år siden, og han indstillede til justitsministeren, at sandsynligheden for at vinde en sag, altså staten vinder en sag mod Hizb ut-Tahrir, er lille, derfor skal man lade være. Okay. Der er ikke beviser nok for at gøre det. Men det har medført, at de betragter sig selv i deres egen selvforståelse som lovlig. Mm. Og derfor har vores holdning været det radikale venstre. Lad os dog få en retssag og finde ud af, om de er lovlige eller ulovlige. Hvis de er lovlige, så er der ikke noget at komme efter mere, så stopper vi den diskussion. Hvad er det, der er ulovligt? Altså, hvad er det, der ligger der på grænsen, så man kan blive i tvivl, om det er lovligt eller ulovligt? Det er jo et parti. Jamen, nej, ikke parti i ordets forstand. Og de er heller ikke opstillingsberettiget. Det, der er vores holdning i dag, det er, at vi kender ikke grænserne i dag for foreningsfriheden. Vi ved ikke, hvor grænsen går. Vi ved faktisk ikke, hvor grænsen går for foreningsfrihed, eller grundlovens paragraf 78, så siger vi, lad os få en retssag, så vi kan se, hvor grænsen går. Mm-hmm. For i dag er alt tilladt. Ikke? Mm-hmm. Det gælder også i forhold til nynazisterne, i forhold til pædofile. Vi ved ikke, hvor grænsen går. Og når rigsadvokaten udtaler sig, så har han ikke præcedens eller praksis at udtale sig fra. Men hvad er problemet ved Hizb ut-Tahrir, som kan gøre, at det kunne blive en bevægelse, der skulle forbydes? Altså, jeg mener faktisk, at man kan ikke bevise, at de har begået noget voldeligt. Men det har nogle af deres medlemmer i andre lande. Mm-hmm. Så det med at sige, at de aldrig tør til vold, det passer altså ikke. Deraf det der med, at de er en terror, anset som en terrororganisation. Altså, jeg forstår egentlig ikke, at i Sverige der betragter man dem som en terrororganisation, men i Danmark er de lovlige. Jeg forstår ikke, jeg tror, de kom ind under terrorloven der. Og det er egentlig mærkeligt, for de betragter sig selv som et parti over hele verden. Ikke? Så er det mærkeligt, at den ene afdeling er forbudt og gjort ulovlig. I Tyskland er det også ulovligt. Der samarbejder de med nynazisterne. Ikke? Mm. Det, jeg synes, der er mest farligt ved dem i øjeblikket, det er, at de opildner til had. De opfordrer til had. De påvirker børnene til at have et negativ syn på det omgivende samfund. De opfordrer til, at man ikke deltager i demokrati og den demokratiske proces, fordi de siger, at det eneste, man vil underlægge sig, det er Guds lov. Mm. Og den eneste lovgivning, man vil rette sig under, det er religionens læresætninger. Det vil sige, at de modarbejder demokratiet, og det er det, jeg synes er farligt. Hvis de påvirker for mange unge, så kan vi om nogle år have et endnu større problem, end vi har i dag. Og der er min holdning, det er, at hvorfor skal demokratiet hele tiden reagere? Hvorfor kan demokratiet ikke engang imellem agere og ligesom stoppe en måske farlig udvikling? Mm. Før den har udviklet sig. Ja, nemlig. Det vender vi lige tilbage til om et øjeblik, fordi jeg skal lige snakke med Jakob Holt, og så kommer du og blander dig lige om lidt. Det er i orden. Godt. Hizb ut-Tahrir opfordrer til had og den slags forfærdelige ting, ifølge Nasser Carter. Jakob Holt, jeg tror ikke, du er helt enig. Jeg synes, det er vigtigere altid, når der er nogen, vi opfatter som hadefulde organisationer, ikke? Og lytte bag ved ordene. Ikke? Der er en dyb vrede i Hizb ut-Tahrir, ikke? Men der er det, jeg synes, det er en meget solidarisk vrede.
Det er ikke en vrede, der kommer ud af personlig mishandling. Det er en vrede solidarisk med al den vrede, der er i muslimerne i Danmark lige nu. I kraft af, at de er så ghettoiseret og udstødt og uønskede danskerne og hører alt det had fra vores partier. Men det, du siger, er måske i virkeligheden, at de reagerer på os? Ja, det eller? Synes jeg i høj grad nu er det selvfølgelig en del af et større parti. Men jeg tror i høj grad i de europæiske lande, er det den der afvisning af muslimerne, der er med til at føde dem. Ikke? Og det er derfor, det er os, der er nødt til at gøre noget ved vores had, før vi begynder at angribe produkterne af vores had. Men hvad hvis vi er kommet derhen, hvor vi jo ifølge nogen i hvert fald allerede er, så kan vi vel ikke gå tilbage og ende så, på det? Så vil jeg også sige, jamen, så er det netop, når der er nogen, der er kommet ud på det skråplan, ikke? Så lyt til, hvad er det egentlig, de prøver at sige. Jeg lytter ikke så meget til det retorikken bagved det, ikke? Det marxistiske eller det... Du ser ind bagved, hvad er grunden til, at de reagerer, som de gør, eller? Ja, deres personlige grunde kender jeg ikke så meget. Ikke? Men lad os nu tage den mest hadefulde, der har fået en dom for det fattige Abdullah Tef. Okay. Han fik det for at sige, dræb jøderne, dræb alle jøderne og sådan noget. Ikke? Jamen det kan du vel ikke synes er i orden? Nej, men når jeg lægger det sammen med, hvad er det klassiske kampråb, vi demonstranter altid har brugt, død over den og den, ikke? Så kan jeg selvfølgelig høre, hvorfor er det forskelligt. Ikke? Jeg ved godt, han har det fra et eller andet Koran-citat. Ikke? Mm. Så prøver man at gå ind i og se, hvad er det, den person handler om. Ikke? Og når jeg så ringer ham op og spørger ham, hvad skete der med dig i dit liv, ikke? Ja, så får jeg selvfølgelig at vide, som jeg fornemmet, at hans familie blev fordrevet i 1948, ikke, af jødiske militser, fra den nordlige del af Israel, og både på hans mødrenes side og hans fædrenes side blev adskilligt dræbt. Ikke? Og de bliver ved med at være under beskydning på Vestbredden i dag. Ikke? Og hans resten af hans familie, som lever i Akko, kan han ikke komme ned, den vidunderlige korsfarerby, ikke? Som vi andre kan komme ned og besøge som turister, kan han ikke besøge. Ikke? Så altså, ikke der er en dyb smerte der. Ikke? Mm. Og den smerte vil jeg lige sige, det er ikke fordi, jeg undskylder det had, der kommer ud af det. Eller jeg mener ikke engang det had. Ikke? Jeg mener, det er smerte først og fremmest. Ikke? Prøv at sidestille det med det israelske hærs tidsskrift. Ikke? Jamen det, du har gjort for nylig i et indlæg, undskyld, at jeg afbryder, men jeg har ikke så meget tid nemlig. Nej. Det er jo at sammenligne dem med venstresocialisterne herhjemme i 70'erne. Ja, lad mig sige. Og mens du forklarer det, kalder jeg lige på Nasser Carter. Nasser Carter, kom herind. Så kan vi lige få lov at diskutere det her de sidste minutter. Hvorfor sammenligner du dem med altså det er jo meget sådan stille og roligt. Også fordi deres vrede var solidarisk, ikke? Det var en vrede i solidaritet med undertrykte mennesker rundt om i verden, ikke? Vietnam og så videre, ikke? Og jeg synes, der er utrolig mange paralleller. Ikke? Deres tidsskrifter, ikke? Det de skriver, ikke? Som Nasser lige sagde for det, det er jo meget inspireret af Marx. Ikke? Hvis du tager Koran-citaterne ud og erstatter dem Marx alene, så har du næsten det samme. Ikke? Og det er simpelthen til ikke at holde ud. Ikke? Især for os gamle, der var på den fløj. Det ser simpelthen et spejl. Men hvad gør vi, når sådan nogen som Nasser Carter og mange flere i det danske samfund synes, at de kan være farlige? Det bliver betragtet som en terrororganisation i Sverige, fortæller Nasser Carter mig. Altså, hvad gør vi så? Jamen, så vil jeg sige, hvorfor ikke først og fremmest vurdere for dem, der har lavet den største undersøgelse af dem? Det er Clinton-administrationen, ikke? Mm. Som håbede på, at den kunne finde et eller andet om dem, ikke? Og som konkluderede, at over hele verden var det konsekvent ikke voldeligt parti, ikke? Som aldrig nogensinde havde associeret med terroristorganisationer. Men det ved jeg, og selvfølgelig har han du får også, lige et svar han har sikkert ikke? Ret, ikke? Ja. At enhver organisation, jeg ved det fra Ku Klux Klan, som jeg arbejder sammen med, ikke? Ja. De er ikke voldelige, ikke? Men de har alle sammen været voldelige, før de kom ind i Ku Klux Klan. Okay, og der så er nogle organisationer, der tiltrækker vrede mennesker, ikke? Mm. Der vil altid være nogle voldelige elementer, der kommer ind, ikke? Og det kan ikke undgås, ikke? Og det er dem, man så slår ned på. Nu skal du have lov til at svare. Jamen, to ting. Ja. Den første ting, det er, at jeg er træt af at høre, at det er diskrimination i Danmark, der har medført, at Hizb ut-Tahrir er opstået. De opstod længe før den danske diskrimination. De opstod i 50'erne i Mellemøsten. De findes også i den islamiske verden. Er det den danske diskriminations skyld, at de findes i den islamiske verden? Så man skal passe på, at man ikke fejrer alt ind under diskrimination. Der er diskrimination i Danmark, og det skal bekæmpes. Men jeg synes, det er fornemt hele tiden, hver gang der er nogen, der gør et eller andet problematisk, så siger man, det er
diskrimination. I øvrigt er der nogle danskfødte med ham, Musa, et eller andet, Kronholdt. Ikke? Jeg formoder ikke, at han har været udsat for diskrimination. Det er et bevidst valg, det han har gjort, at gå ind i den organisation. Det andet, man skal passe på med den der sammenligning med socialisterne eller de gamle marxister i 70'erne. I det her, i Hizb ut-Tahrir, der er religion indblandet. Mm. Jeg frygter meget mere, ekstremister, der har religion i deres ideologi, end dem, der kun har det politiske. Mm. Jeg kan simpelthen ikke komme i tanke om et eneste eksempel, hvor en, der har slået sig selv ihjel og slået nogle andre uskyldige ihjel, der er politisk ekstremist. Det er ofte nogen, der har religion indblandet i det. Mm. Og det der argumenterer mod de der religiøse læresætninger, det er helt håbløst. Mm. Der vil jeg sige, at ja, selvfølgelig er der religion i det, men det var det også i marxismen. Ikke? Det var en drøm om et verdensrige, der kunne ordne det hele og gøre det hele retfærdigt, og alle vestens problemer ville forsvinde som duk for solen. Ikke? Og den side, synes jeg, er ret parallel i det her. Ikke? Det andet, det, som du sagde, jeg synes, det er fuldstændig rigtigt, at Hizb ut-Tahrir, det selvfølgelig kommer udefra, ikke? Men det fødes af den vrede der, og det er op blandt muslimerne i dag, og, som du også har været udsat for. Ikke? Du er nødt til lige at komme med et konkret bud. Ja, men lad mig sige det meget kort, ikke? At da jeg var i Nørrebrohallen til Hizb ut-Tahrir-møde, ikke? Der blev jeg bebrejdet af alverdens muslimer bagefter. Hvorfor var du med? De er nogle farlige nogen. Mm. Og så vendte jeg straks spørgsmål om, hvorfor var du med? Mm. Jamen, det var netop for at lufte deres vrede. Jamen, deres største modstander findes i det islamiske miljø, og ikke i venstrefløjen. Mm-hmm. Deres største modstander er i det islamiske miljø. Og det er fordi, de kan godt være, at de drikker kaffe med dig og er søde over for dig. Jeg har da også stået og snakket stille og roligt med Johnny Hansen. Jeg har også snakket med nogen fra Hamas på Vestbredden, men det er ikke ens betydende med, at organisationen ikke er problematisk. Men for dem er det værre at være frafaldende i gods øjne, end at være født håbløs. Ikke? Mm. De er værre over for folk, som er muslimer, end dem, der ikke er det. Jeg er ked af, at vi bliver simpelthen nødt til at stoppe nu. Er det ikke bare ærgerligt? Det er meget ærgerligt. Vi må tage den op igen en anden gang. Tusind tak, fordi I kom herind, begge to.